mit navn er Mia. Jeg vil gerne vise dig en Hatha Flow yoga session, som godt kan give lidt styrke og lidt sved på panden. Vi starter stille og roligt ned på måtten på alle fire, så kommer vi ned på alle fire. Lad der være skulderbreddes afstand mellem hænderne. Spred fingrene godt ud på måtten. Knæene i hoftebreddes afstand og lad tæerne pege bagud. Vi starter lige med at varme rygsøjlen op. Så på en indånding, spejl. Kig op mod himlen. Udånding runder. Kigger ind mod navlen. Indånding, spejl. Udånding runder. Indånding, spejl. Og udånding. Skyder ryggen op mod himlen. Kommer igen tilbage til neutral. På en indånding strækker du højre arm op mod himlen og kigger efter højre hånd. Udåndingen fører den ned bag den venstre arm og kommer ned på skuldrene. Indåndingen op mod himlen. Udånding ned. Indånding op. Og udånding. Liv her. Du kan eventuelt strække den venstre arm op mod himlen og pres højre håndryggen ned mod gulvet. Tag nogle dybe vejrtrækninger. Tilbage op på alle fire. På en indånding, stræk venstre arm op mod himlen. Udåndingen fører den ned bag den højre arm. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Og udånding. Liv hernede. Eventuelt højre arm op mod himlen. Kom tilbage op på alle fire. Lad så tæerne komme i måtten og løft knæene. Løft den kun lige 1 centimeter over måtten. Spænd i maven og prøv at lade nakken være i forlængelse af rygsøjlen. Tag nogle dybe vejrtrækninger. Og skub så sædeknuderne op mod himlen, så du kommer op i et hundestræk. Sug naven ind til rygsøjlen og gå lidt på stedet. Stræk bagsiden af benene ud. Lad fødderne stå stille igen. Og prøv at skubbe frem med hænderne, så du skubber vægten tilbage i benene. Tænker længde på rygsøjlen og mærker et stræk ned langs bagsiden af benene. Hvis du har svært ved at holde ryggen lang og lige, så kan du bukke lidt i benene, så ryggen har fokus på længde på rygsøjlen. Og en indåndingen, kom op på tæerne og stop. Udåndingen, sænk hælene ned igen. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Udånding ned. Den udvider vi lidt. Så på en indånding, kom op på tæerne, og dengang runder du i ryggen og kommer hele vejen frem til planken. Udåndingen tilbage til hundestrækket. Indånding op på tæerne, rund i ryggen, hele vejen frem. Udåndingen tilbage. Sidste gang, kom op, rund i ryggen, hele vejen frem til planken og bliv her. Juster så dine hænder lige under skuldrene. Spænd godt i maven. Skub ud gennem hælene. Dybe vejrtrækninger. Hvis du har brug for det, kan du sætte knæene i måtten. Lad den højre hånd komme ind i midten. Højre knæ i måtten. Lad underbenet komme på tværs af måtten. Knæet peger fremad. Venstre arm peger op mod himlen. Og kig efter venstre arm. Og du laver den fulde sideplanke. Du stræk begge ben. Og eventuelt stræk armen hen over hovedet. Så får skyde hoften godt opad. Tilbage til planken. Spænd i maven. Pres tæerne ned mod måtten.
Dybe vejrtrækninger. Lad så venstre hånd komme ind i midten. Venstre knæ i måtten. Højre arm op mod himlen og kig efter højre hånd. Igen kan du strække begge ben. Eventuelt armen hen over hovedet. Op med hoften. Kom tilbage til planken. Sænk knæene i måtten og kom tilbage til barnestilling. Tag nogle dybe vejrtrækninger. Kom op på alle fire igen. Tæerne i måtten og kom op til hundestrækket. Stræk så det højre ben langt bagud. Og sving benet frem eller få en landeforce på måtten imellem hænderne. Du kan hjælpe benet frem med hænderne. På en indånding løft overkroppen op. Pres højre fod ned mod måtten og tænk længde på overkroppen. Lad håndfladerne finde sammen. Før armene langsomt. Drej overkroppen og lad venstre albue komme på ydersiden af højre lår. Pres håndfladerne sammen og kig efter øverste albue. Kom tilbage ind til midten. På en indånding, før armene op mod himlen. Udånding, samle hænderne om på ryggen. Flet fingrene. Stræk armene bagud og kig lidt op. Slip på hænderne. Sæt dem i måtten ved siden af foden og stræk så højre arm op mod himlen. Kig efter højre hånd. Med højre hånd kom i måtten og træd tilbage til hundestrækket. Dybe vejrtrækninger ind og ud igennem næsen. På en indånding kom op på tæerne og stå. Udåndingen, prøv at komme ned på underarmene til delfinens stilling. Indånding op til hundestrækket. Udånding ned. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Og udånding. Kom ned og bliv her. Pres underarmene ned mod måtten. Sug naven ind. Dybe vejrtrækninger. Lad knæene komme i måtten og kom tilbage til barnets stilling. Dybe vejrtrækninger. Kom op på alle fire igen. Tæerne i måtten og kom op til hundestrækket. Stræk det venstre ben langt bagud. Sving benet frem forrest på måtten. Indånding, løft overkroppen op. Pres venstre fod ned mod måtten. Lad håndfladerne finde sammen. Før armene langsomt. Drej til modsat side. Kig efter øverste albue. Tilbage ind til midten. Og en indånding, før armene op på ryggen. Udånding, samle hænderne om på ryggen. Flet fingrene. Stræk armene bagud og kig lidt op. Slip på hænderne. Sæt dem i måtten. Stræk venstre arm op mod himlen. Kig efter venstre. Venstre hånd i måtten og træd tilbage til hundestrækket. Så fødderne kommer ud til måttens kanter. Og med højre hånd griber du fat om ydersiden af venstre ben, venstre ankel eller hvor du kan nå. Kig op under venstre armhule.
højre hånd komme i måtten. Med venstre hånd griber du fat om ydersiden af højre ben. Kig op under højre armhule. Lad venstre hånd komme i måtten. Fødderne ind i hoftebreddes afstand igen. Lad knæene komme i måtten. Kom tilbage til barnets stilling. Stille og roligt op igen. En lille hatha flow session, som godt gav lidt tid på blandt i hvert fald. Namaste.